Uventet vare på pakkehylden. Fjern venligst vare. Der er blevet fjernet en vare fra pakkehylden, så venligst vare tilbage. Der er en uventet vare på pakkehylden. Fjern venligst vare. Der er læg venligst vare tilbage. Der er en uventet vare på pakkehylden. Der er læg venligst vare tilbage. Der er en uventet vare på pakkehylden. Læg venligst vare tilbage. Der er en uventet vare på pakkehylden. Læg venligst vare tilbage. Og så gør vi boogie woogie, og så drejer vi omkring. Og så gør vi boogie woogie. Og så drejer vi omkring. Dygtig. Tag venligst dine varer og forlad butikken. Før det er for sent.